De danske fængsler står i en af de største kriser nogensinde. Med omkring 4.100 indsatte og omkring 1.800 fængselsbetjente er forholdet mellem indsatte og fængselsbetjente helt skævt. Og det er et problem, for det skal både være trygt for de indsatte og fængselsbetjentene i fængslerne. Kigger man på Kriminalforsorgens sociale medier, bliver det også tydeligt, at de seneste år har kæmpet for at rekruttere nye fængselsbetjente med store kampagnesatsninger, med mere eller mindre succes. I 2023 er antallet af fængselsbetjente igen faldet, og det er det altså for 10. år i træk. Men hvorfor mangler vi fængselsbetjente i Danmark? Det er vi taget til Kravsgårds Hedefængsel i Nordjylland for at finde ud af. Jeg skal mødes med to kvindelige fængselsbetjente, og selvom man måske ofte tror, at det er mænd, der er fængselsbetjente, så er det faktisk 4 ud af 10 fængselsbetjente, der er kvinder. Jeg hedder Albert. Katrine. Cecilie. Albert. Hvor er det egentlig, vi er henne lige nu? Vi står ude for Kravsgård Hedes, den lukkede fængselsafdeling, hvor man går ind lige der er slusen. Det her fængsel minder meget om resten af de danske fængsler. I 2021 blev 105,6% af fængselspladserne udnyttet herinde. Det vil altså sige, at alle celler var fuldt optaget og endda mere til. Gennemsnittet i de danske fængsler lå på 100,3%. Og sådan har det faktisk været de seneste par år, viser tal fra Kriminalforsorgen. I Kravsgård Hedefængsel er der plads til 215 indsatte. 54 af de indsatte bor på den lukkede afdeling, og det er den, vi skal ind i nu. Bag den her port, så starter den lukkede afdeling, og der sidder de indsatte. Ja, det gør de. Ja. De kan også godt se os ude fra vinduerne, så de kan også godt finde på at råbe. Og er der nogen af dem, der kan se os lige nu? Nej, ikke lige her. Ikke endnu. Det derinde, det er arbejdspladsen, hvor de ender og arbejder nogle timer hver dag. Altså, jeg kan jo godt mærke en form for spænding, når jeg går herinde nu. Ja. Mm. Får I også det? Nej. Eller er det... Nej, det er hverdag. Her i fængslet sker alt på fastlagte tidspunkter. I løbet af en arbejdsdag bliver der åbnet og låst mange døre. Der er optælling, trammetjek, gårdture, træning, og man kan ikke afvige fra programmet. Nu har vi faktisk fået lov til at komme ind til de indsatte inde ved deres celler, og enhedschefen Shanna har været inde og høre med dem, at det er okay, vi kommer. Der er nogen, der bliver siddende, og de bliver selvfølgelig sløret, og så er der også nogle af de indsatte, der slet ikke vil filmes. Hej. Her på afdeling 9B sidder mellem 12 og 16 indsatte. De afsoner alt mellem 5 år og livstid. Hej med jer. I dagtimerne er de indsatte på arbejdspladsen, motionscenteret eller på deres 1 times gårdtur om dagen. Nu har vi fået lov til at kigge ind i en celle, som skal trammetjekkes. Altså, de skal tjekke, at alt ligesom er intakt, og der ikke er noget, der er blevet ødelagt. Så lytter man, om den sidder løst eller et eller andet. Den her, den sidder fast, som den skal, og det samme her på. Så rykker man bare lige ud og kigger, om væggen er i takt hernede. Og det er den, så det er dejligt. Så du kigger faktisk efter, om der er nogen, der prøver at lave et hul den vej? Ja, badeværelset. Der kigger vi herop i loftet, for at se, om de har været ved at forsøge at kravle ud den vej. Og der ser det også fint ud, der er heller ingenting. Hvor ofte skal du lave sådan en tjek her? Det er dagligt. Og det er det så sådan en enmandscelle, kan jeg se ud fra sengen? Ja. Men det er sådan, at I faktisk har så mange indsatte lige nu, at der er nogen, der har køjeseng på samme værelse? Ja, så det kræver selvfølgelig også, at de kan sammen. Men der kommer, gætter jeg på, stadigvæk ting ind i fængsel, som ikke må komme ind. Ja, det gør der. Det kan være mobiltelefoner og alt muligt forskellige slags euforiserende stoffer. Has ser vi rigtig meget. Vi forsøger selvfølgelig at holde det nede, og det gør vi for eksempel ved hjælp af narkohund Pixie, som render herover. Der findes både narkohund og telefonhund. Han står faktisk der inde i buret. Fanger Pixie noget hver gang hun er her, eller? I hvert fald oftest. Ja. Oftest. Hvis der er en mistanke, så skal Pixie også nok finde det. Der har ikke altid manglet fængselsbetjente. Spoler man bare 8 år tilbage i tiden til 2015, var der 2.300 betjente til 3.200 indsatte. Det vil sige, at der var omkring 1,4 indsatte per betjent. I 2021 var der 1.850 betjente til 3.900 indsatte. Her var der altså 2,1 indsatte per betjent. Ifølge Fængselsforbundet mangler der lige nu omkring 700 betjente målt i forhold til antallet af indsatte. Og der vil i fremtiden mangle endnu flere. Helt op til 1.500 om 4 år, i takt med, at man forventer, at antallet af indsatte vil stige endnu mere. Der mangler fængselsbetjente. Hvorfor tror I, det er sådan? Vi tror, lønnen er en god del. Og så fordi folk ikke har et ordentligt indblik i, hvad en fængselsbetjent egentlig laver. Mange tror, at man ligger og pøler med de indsatte, slår sig med dem hele tiden, hvor
Jeg har aldrig rigtig slåsset med dem. Jeg vil meget hellere tage en dialog, end jeg gider at lægge pøle. Der er jo nogle fængselsbetjente og elever, som kommer ud, prøver at arbejde med det her, og så finder ud af, at det er ikke for dem. Kan I forstå det? Ja, det kan jeg sagtens, fordi det er et hårdt job at være i, hvis ikke man er, jeg vil sige, hviler i sig selv og har en vis mental styrke. Så har vi også fået den ordning med, at vi kan få psykologhjælp igennem kriminalforsorgen. Bliver I nogensinde nervøse, når I skal på arbejde? Nej, aldrig. Aldrig? Nej, jeg tror også, hvis man begynder at blive nervøs for at skulle på arbejde, så tror jeg slet ikke, det er det rigtige sted at være. For så går man altid rundt i baghovedet med, hvad hvis der sker noget af det. Så tror jeg ikke, man kan holde til det psykisk, hvis man altid skal gå og være nervøs. Hvert år er der flere betjente, der forlader de danske fængsler, end der kommer til. Det er ofte, fordi de enten går på pension, skifter job eller stopper, fordi de ikke kan klare jobbet længere. Siden 2019 er der blevet brugt mange millioner kroner på at få flere til at vælge fængselsbetjentsuddannelsen. Og det kan også ses på tallene. I 2018 var der 19 elever, som gennemførte uddannelsen. I 2022 var der over 5 gange så mange, der kunne kalde sig nyuddannede fængselsbetjente. Men hvis man så sammenligner de tal med, hvor mange der hvert år forlader jobbet, så går regnestykket ikke helt op. Antallet af fængselsbetjente er nemlig faldet 10 år i træk. Men for første gang i en lang periode oplever man lige nu en lille stigning i antallet af betjente. Skal vi have på gårdtur, dreng? Gårdtur! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Skal du med ud? Nej! Bolden skal med. Det er Silje. Vi tager 13 mand med på gårdtur fra 9B. Hvor ofte kommer de indsatte på gårdtur? Det gør de en time om dagen. Jeg tror, det betyder meget også, at man kan komme ud og tænke på noget andet, end at sidde inde på det samme lille areal. Man kan komme ud og spille noget fodbold, eller gå en tur, og nogen bruger det også til at løbe. Man kan se, at her der har de for eksempel fodboldbane og lidt beachvolley. Hvad skruet? Er det så volley eller fodbold i dag? Jeg skal lige hente et net til dem. De vil gerne spille fodtennis. Ja, så lige nu der står vi og filmer den her vej for ikke at filme på nogle af de indsatte. Og der kommer også nogen nu, som vi ikke skal filme. Og det er så et sted, hvor man kan komme ud og få noget frisk luft. Der er nogen, der dyrker motion. Der er nogen, der spiller bold. Der er nogen, der egentlig også bare lige sidder ud af solen og slapper lidt af. Man kan også godt mærke, at det er en gave at få lov til at komme herud, og det er lækkert. Man kan også godt mærke, at man skal... Vi skal ikke filme nogen, der ikke vil filmes i hvert fald. Tænker I, at I skal fortsætte med at være fængselsbetjente? Ja. Ja, der er slet ikke noget arbejde, jeg tror, jeg hellere vil have, end at være her. Det er så givende at arbejde også med mennesker, som er et svært sted i deres liv, og så prøve det bedst, man kan på at hjælpe dem. For mig så giver det mest mening, når man for eksempel har en indsat, der skal hjælpes et sted hen. Måske kommer de ikke i mål, men man kan se, at de kæmper, og du har været en del til at støtte dem og hjælpe dem. Altså finde dem selv ud for den kriminelle løbebane. Folk siger godt nok, at det sker ikke, men det sker. I efteråret 2022 iværksatte Kriminalforsorgen en kriseplan. Den plan indbefattede genåbningen af nogle fængsler og lukning af andre, så fængselsbetjentene kunne bruges mere optimalt andre steder. Det resulterede i, at 80 fængselspladser lukkede. Derudover har Kriminalforsorgen udbetalt 35 millioner ekstra i løn for at fastholde medarbejdere i 2022. Det samme har de gjort i år, hvor Kriminalforsorgen og Fængselsforbundet er blevet enige om at give 17 millioner kroner ekstra til de uniformerede medarbejdere i den første halvdel af 2023. Et andet tiltag, politikerne har i støbeskeen, er, at Danmark vil leje 300 fængselspladser i Kosovo. Justitsminister Peter Hummelgaard forventer, at det kan stå klar inden for 21-26 måneder. Nu får vi sådan set lov til at gå ud der, hvor de færreste her får lov til at gå ud i hjemme. Tak for at smide op den her video. Det har været enormt spændende at være på besøg hos Katrine og Cecilie, og man kan mærke, at for dem så er det mere end bare et arbejde, og at de virkelig brænder for at gøre en forskel for de her mennesker. Så der er ikke andet at sige, end at vi ses næste gang, og abonner, hvis du ikke allerede gør det. Vi ses. Hej.